velkommen til den her video. Så i dag, der vil jeg, man kan se sådan, så er farven lidt gået ud af den. Ja, farven er lidt gået ud, så jeg vil bare lige sådan give lidt mere farve i. Så ja, og jeg vil bare lige sige, at jeg bruger de her to farver, som jeg også er i nu. Det er fra Directions, og den lille hedder Violet, og den grønne blå-agtige, den hedder Turquoise. Så som I kan se, der har jeg fået sat mit hår op i den ene side og løst i den anden side og sådan. Jeg kommer til at bruge handsker, fordi at ellers får jeg da aldrig mine hænder igen. Men jeg kommer ikke til at bruge nogle børste og sådan noget. Ja, det ser så enormt ud, fordi det er lidt for store. Men ja. Så ja, så nu vil jeg gå i gang. Som I kan se, når man lige åbner den, så er den sådan rigtig mørk. Det er lidt trist. Hej og velkommen tilbage. Så nu skal jeg i gang med den blå side og... Wow, det ser jo bare totalt godt ud det her. Nu begynder vi. Jeg elsker den her farve. Wow. Det var godt. Ej. Jeg rammer bare alting lige nu. Ja, jeg kommer tilbage lige om. Okay. Jeg er blevet færdig
Nu er jeg blevet færdig med det her. Så nu skal jeg vente i en time. Og så skal det vaskes ud. Ja. Og jeg kan ikke sidde i sofaen eller i min seng. Eller nogen som helst, der kun på den her stol. I en time. Ja. Så jeg skal nok filme, når jeg skal til at vaske det ud, og så filmer jeg, når jeg er færdig med at vaske det ud, og så filmer jeg, når det er tørt. Nu skal jeg til at vaske det ud, så ja, jeg vil bare lige stoppe her, for jeg tænker, I skal ikke lige se mig i bad. Og så filmer jeg, når jeg er færdig, og jeg tænker, jeg lige tørrer mit hår først.